Hej og velkommen til motorsportshop.dk. I dag skal vi se, hvordan man bestiller powerflex-bøsninger til netop din bil. Vi starter med at se forsiden på vores hjemmeside, hvor der står powerflex-bøsninger i boksen her i midten. Derudover så befinder de sig også op under menuen til bilen, og så herover til højre. Lad os sige, at du skal købe powerflex-bøsninger til en Ford Fiesta MK7 fra 2009. Så starter vi med at finde Ford-mærket i menuen heroppe. Den er der. Hvorefter vi så skal finde Fiesta-modellen, så vi scroller lidt mere til højre. Den er her. Herefter skal vi finde MK7 fra 2009. Og her skal vi så vælge den almindelige model og ikke ST-Line. Så kommer der to diagrammer op her. Vi har både for Performance og Race-serien. Og lad os sige, at vi skal have powerbøsningen til nummer 4. Ruller man lidt ned, så kan man se alle powerflex-bøsningerne, som passer til den her Ford Fiesta. Og hvis man gerne vil bruge diagrammet, så kan man gå ind under diagrampræferencer, og i vores eksempel vælge 4'eren, hvor så powerflex-bøsningerne i både Race-serien og Performance-serien til 4'eren kommer op. Lad os tage et andet eksempel også, hvor vi skal købe powerflex-bøsninger til en BMW i 2-serien Gran Coupé. Så går vi ind under powerflex-bøsninger i menuen, og så den her gang så finder vi så bilmærket BMW. Herefter så vælger vi 2-serie, og så finder F44 Gran Coupé. Her ser vi så de to diagrammer igen, hvor vi så, lad os sige, vi skal have powerflex-bøsningen til nummer 10. Så går vi igen ned i diagrampræferencer, vælger nummer 10, og så kommer vores powerflex-bøsninger op til henholdsvis Race og Performance-serien igen. Nu har du hørt mig nævne både Race og Performance, men vi har også en tredje type powerflex, der hedder Heritage. Forskellen mellem de her kan være lidt svær at forstå, så derfor vil jeg lige prøve at skære det lidt ud. Vi starter med Race-serien, som også hedder Black Series. Den her serie den anvendes primært til race og motorsport, og så derudover så er bøsninger lavet i det her sorte Shore 95 materiale, som er med til at give fuld kontrol, men dog med lidt mindre komfort. Derudover har vi også en performance-serie, som bruges primært til gadebrug og tuning. Det er lidt hårdere bøsninger end standard, men det er et godt kompromis mellem performance og komfort. Til sidst har vi en serie, der hedder Heritage, som har meget af de samme egenskaber fra Performance-serien. Dog er de her lavet i en neutral mørkegrå farve, så de er lidt mere diskrete og perfekt til en klassisk bil. Jeg håber, det gjorde det lidt nemmere for jer at købe Powerflex i fremtiden. Tak fordi I så med, og husk at like og subscribe.